kæmpe. Den her video, der skal vi være i livsskud i virkelig mange timer. Bare se med. Hvad er det, vi ser på, Sofia? Vildheste. Er det svømningsdyr? Det første er der. En T-Rex. Jeg kan pille den i munden, for den bliver sur. Jeg kan pille den i munden, for den bliver sur. Jeg kan pille den i munden, for den bliver sur. Ja. Flot, synes du? Du er så sød. Du er så sød. Jeg var på deres indhegning af et træ, fordi det kan... Tak fordi I gad at se den her video. Husk at like